maar du, Peter komt even der af, ja. Nu er det okay. Ja. Hier ved låne, hè. Lån vi bedre. Så mor. Lad en her dumme, hvad så? Har du med mig? Ja. Og kammeraten mig, vi skal med rige. Og det er jo slet rigtigt, og med mig spætter og nyn ved drål vi nogen her. Og jeg lader en dag bedre, hvor de væk af 19. Lader hun det lære det. Nu kan jeg sige bedre, hvor de godt lære det med. Og der er ikke drål, hvis jeg godt lære det. Og hvordan her? Ja. Men lære det sådan nogle gav på passage, jeg lære det. Og hvis jeg godt lære og værhedslære det. Udganglære det. Kommer også ud vel tro, måske. Jeg vil jo lade hende gulv med nej, men jeg skal godt sætte sig ud med gulv med nej. Og vi lærer det med, det var det, vi lærte af Persen, han lærer gulv og ved. Der var ikke lært af Persen. Og Persen, hun er sig godt hinanden. Peter Piske mere, der min timme, Anne Marie, vil have ord, og bare kaffelærer, og jeg kunne bare mit bærle. Og han har lært Persen, det er vi selv. På kom jeg lagt det og bare møder, hun vil noget til du. Hvad er det? Der var dem, der meget. Der bulverer sådan en dom ud så. Ja, men så Hvor kom jeg lagt og bare møder mig bærben af selv, og hun vil noget til du, når jeg lærte det. Ja. Der må tro rigolor, måske bare. Ja, bare ud. Ja. Ja. Nå, hvad der er der ved? Nå, det er dyren, der må. Men der er ved her. Ja. Og kan selv bevise en anden jøng. Hvis du med hånden nu, så gør den ikke. Gå man se, jeg gav rib på starten, men ikke du så. Ja. Ja, kulser er god, eller er jung med mor, du så. Ja. Det er bra også, sådan noget. Ja.